Hvad bruges dokumenterne til ved boligkøb? Banken skal vurdere, om du har råd til at eje en bolig, både nu og i fremtiden. Derfor kigger de på de sidste 12 måneders økonomi, også kaldet nuværende økonomi, og sammenligner med din økonomi efter boligkøb, kaldet fremtidig økonomi. Til dette skal de bruge typisk følgende dokumenter. Dokumentation af indtægt de sidste 12 måneder bruges til at vise, hvad du reelt har tjent i nuværende økonomi. Som udgangspunkt medregnes kun fast indtægt efter egen betaling til pension. Hvis bonus har været fast i flere år, og du kan dokumentere dette, kan banken medregne det i fremtidig økonomi. Budget og forbrug bruges til at udregne dit reelle rådighedsbeløb. Det giver banken et præcist billede af, hvor meget du har haft tilbage hver måned i nuværende økonomi, og altså hvad du har været vant til at leve for. Se mere under fanen rådighedsbeløb i appen. Årsopgørelse fra skat bruges til at bekræfte lønindkomst og samlet indtægt, give overblik over gæld og formue, viser om du har modtaget penge tilbage fra skat, det tæller som ekstraordinær indtægt. Skattemappe er en udvidet årsopgørelse, giver banken dybere indsigt i blandet andet virksomhed, bil eller ejerskab af bolig, gældsposter. Skattemappen bruges til at krydstjekke, at alle oplysninger om din økonomi er med, og at der ikke mangler udgifter eller ejerskab, du ikke har oplyst. Pensionsinfo. Rapporten fra pensionsinfo.dk viser, hvad du har sparet op i pension, hvilken dækning du har ved død eller tab af erhvervsevne. Det bruges især til at yde god rådgivning og for at sikre, at dine forsikringer stemmer overens med de anbefalinger, der er på området. Restgældsoplysninger. Banken skal kende dine lån, både størrelsen og hvornår de udløber. Bruges til at beregne korrekt fremtidig økonomi. Bil og genanskaffelse. Mange tror, det er en fordel ikke at have billån, men har du en bil og er afhængig af den, bliver der medregnet en fiktiv udgift til genanskaffelse. Det betyder, at banken kalkulerer med, at du enten betaler af på et nyt billån i fremtiden, eller sparer op til en ny bil. Depotoversigter, aktier/investeringer viser, hvad du har investeret og solgt i løbet af de sidste 12 måneder. Jeg håber, at det har skabt et overblik over dokumentationskravet. God fornøjelse med dit boligkøb.